alle sammen, velkommen til denne video. Vi er lige ude at gå. Jeg ved ikke, det hedder Amagerfælleden, tror jeg det hedder. Jeg er ikke sikker. Det er bare et random gæt. De andre derovre, ikke? Bag alt det der shit. Vi er lige ude på en fucking... en sø, eller hvad det er. Eller en å, tog. Men jeg kan lige få et review. Prøv at se, der står ikke. Fuck. Og vi går over til. Men jeg ved ikke, hvad planen er for i dag. Jeg tror bare, vi skal gå rundt, og så skal jeg rejse. Det er en lidt lang rute. Jeg ved ikke, men jeg kommer i hvert fald til at filme ret meget. Regner jeg med. I dag er Kulanzu gået ud for at opleve verden. Nu er vi på vej hjem til min søster igen. Vi har været i park, så yes, der ses vi. Jo, det tager... Nå, I skal ikke komme til at på håret, fordi at, det har været væk i ret lang tid. Så ja. Nå, vi ses hjemme hos min søster. Det tager sådan cirka en halv time for mig og et millisekund for jer. Men ja. Nu er jeg på Bornholm. Jeg fik ikke optaget særlig meget, fordi at min iPad løb tør for strøm. Hvad er der? Men det bliver sådan to eller tre vlogs ind i hinanden. Fordi at jeg filmer både fra København og en hjemtur. Og så et eller andet fuck up shit. Vi ses, når jeg er hjemme. Hej alle sammen, velkommen til del 2 af København-vloggen. Det her er bare del 2, så det er hjemturen. Det er hjemturen. Jeg er gået en lidt kortere vej, fordi at min mor, hun synes ikke, jeg skulle gå. But I was like, come on, I need to record this shit. Eller, det er ikke shit, men jeg håber virkelig, at vloggen bliver god, fordi at jeg kan slet ikke finde på noget, jeg skal lave til den tredje ting. Men der er i hvert fald København-vlog, så er der, nu er jeg i gang med hjemtur. Så nu skal jeg bare finde ud af, hvad jeg skal lave næste gang. Og jeg håber virkelig, at jeg kan komme, fordi det blæste lidt. Og det der med håret, det var fordi, at min mor, hun blev sådan ret... Jeg ved ikke, om man kan kalde det ked af det, men hun blev sådan lidt... Hvorfor fanden, det er ikke snart klippet? Og så tænkte jeg bare... Og så spurgte jeg min søster, så spurgte jeg, om hun ikke kunne klippe det, så sagde hun... Ja! Og så klippede hun det. Så nu er jeg blevet klippet i siderne, og ned og lægge den på mit hår. Og nu tænker jeg sikkert... No shit. Men jeg tænker, at jeg lige skal bare kunne fortælle det, sådan, så I ikke troede, hvad fanden er der sket med dit hår? Ja. Jeg er faktisk hjemme nu. Vi ses om et millisekund for jer, men... cirka en time eller sådan noget fedt, hvor det er del 3 af et eller andet. Måske det er en surprise. Der står min mor og vasker op. Del 3. Ja. Så er vi tilbage. Mm. Jeg ved altså ikke, hvad jeg skal lave. Jeg overvejer at slutte videoen nu, selvom jeg godt ved, at den ikke bliver særlig lang. Jeg ved ikke, hvad jeg kan lave lige nu. Måske det er noget rigtig så. Ja, men jeg håber, I kunne lide den her lange for mig og korte for jer. Jeg håber, I kunne lide vloggen. Tusind tak, fordi I er med. I må meget gerne like, kommentere, abonnere på min kanal. Husk at følge mig på Facebook, som popper op nu. Og på Twitter, som popper op nu. Og på Ask, som popper op nu. Tusind tak, fordi I er med. Hej.